I øvrigt, hvis nogen af jer skulle have undret sig over, at jeg har plaster om fingeren her, så der... Ja, okay, jeg var lige tæt på. Jamen, det er fordi, jeg var så uheldig at skære mig på et glas i opvasken. Jeg havde åbnet yderdøren for at få røgen ud. Den smækkede i med et brag, så spejlet i entréen faldt ned og gik i stykker. Det er fordi, jeg havde åbnet døren for at få gennemtræk. Jeg havde glemt at lukke op for spjældet i kaminen. Sådan en kamin, den udvikler temmelig meget røg. Især hvis man har været så uheldig at glemme at åbne for spjældet. Jamen, det var fordi, der var gået vandrør nede i kælderen, og mit tøj var blevet vådt, fordi jeg havde glemt, at kældertrappen, den var nybonet. Sådan en vandrør, det er ellers ret solidt, men det er klart, det kan gå i stykker, hvis oliefyret eksploderer lige ved siden af. Sådan et oliefyr, det er ellers ret ufarligt, men det er klart, det kan være utæt og udvikle eksplosive dampe. Og det gjorde det åbenbart netop, som jeg tændte for blæselampen, som jeg skulle bruge over i bryggerset, hvor jeg havde taget en bøtte hurtigtørrende maling på gulvet, fordi jeg var så uheldig at glide i en rulleskøjte. Det var noget, fordi jeg skulle male, men det var for farligt at have malingen stående hen under gardinerne, som der var gået ild i, fordi stikkontakten havde revet sig løs. Det var da muren væltede, det var mig. Jeg kom kørende, jeg kørte ind i den. Jeg så mig ikke for, det var fordi, jeg sad og kiggede efter min nye termospejlglasrude ude på terrassen, der var blevet balleret med en mursten, som naboens søn havde fundet over i garagen. Det var en mursten, der sad løs, og det var en bærende mur. Det var fordi, jeg havde selv løsnet mursten, fordi jeg skulle ind i garagen med mit jagtgevær. Jeg plejer altid at benytte garageporten, men der var låsen gået i stykker, fordi jagtgeværet gik af ved et uheld. Nu plejer jeg ikke at have jagtgeværet inde i garagen. Jeg plejer at have det oppe i soveværelset i skabet, men der kunne jeg ikke have det, fordi soveværelset, det var brændt ned til grunden. Fordi jeg var gået fra et tændt strygejern. Det var gartneren, der ringede. Han ville bare lige fortælle mig, at pæretræet var væltet og havde smadret drivhuset. Jeg skulle ellers have strøget et par bukser, der var blevet ødelagt i vaskemaskinen, som der var gået overgang i, fordi vandet var løbet over ved badekarret. Det var mig, der havde glemt at lukke for... Det var fordi, det var naboen, der ringede på. Han ville lige høre, om han kunne låne et stykke hæfteplaster. Han havde været så uheldig at skære sig på et glas i opvasken. Nu ved jeg godt, det er en helt anden historie, men jeg synes bare lige, at jeg vil fortælle det, hvis nogen skulle sidde og undre sig. Ja, okay.